plissé-dør. Jeg ved ikke, om I har prøvet at montere dem, men pakker dem ud. Så er der sådan nogle klemmer her, man sætter om bagpå. Sådan 4 styks. Sådan. Og bundskinnen. Tape. Så her plejer jeg gerne indvendig karm, trækker den helt ud til ydersiden her. Bare limer den ned. Sammen med toppen. Sådan. Og der er de her kanter på. Så den skærer man gerne 5 mm mindre end åbningen. Fordi de kan justeres. Sådan her, ikke? Men det står, altså de kommer jo med en instruktion inde i kassen. En fuld instruktion. Den kommer ikke med lim på, den her, og man behøver heller ikke lime den op. Men det gør vi gerne lige for at... Og så er det nemmere at skrue den op. Og så var en lille skruer. Skruer er med i kassen. Så det behøver man heller ikke at tænke på. Jeg limer bare, fordi så er det nemmere lige at sætte op. Ja, så det, man ikke lige skal stå og... Så vi plejer gerne lige at sætte det der dobbeltklæbende tape på. Ja. Så er man sikker på, at den ikke falder ned. Også. Men det er nok bare at skrue den op. Og så tager man dem her. De kommer med sådan en lille tape, man lige kan rive af. Ind på bundskinnen, og der står jo op der. Så det er ikke til at tage fejl af. Upside. Op i toppen. Klem ind. Og så får man lige ud igen, lige med en skruetrækker. Skulle de gerne sidde fast, de der klemmer. Sådan. Og så skruer man lige dem fast. Så er der styr på det. De kommer med tape på, ja. Så de får bare lige 2 skruer hver, som er i pakken. Sådan. Vender jeg lige ryggen til. Og så klemmer man den ind igen. Hvis nu det ikke er helt lige herover, så kan man gå herind og justere. Men ja, jeg kan godt vise hvordan. Men det er svært. Eller det er ikke svært. Det er noget, man skal prøve sig frem med. Man løsner de skruer, der sidder herinde. Og det plejer man nok kun at gøre måske i toppen. Når man strammer den, så skubber man faktisk toppen den vej. Det er modsat af, hvad man tror. Ja, så hvis du strammer den her ned, så trækker du den her den vej. Okay? Så skal man selvfølgelig sørge for, at man får den
Få den spændt til igen. Sådan. Ikke at det give noget i den der, men altså det kan man godt justere, det der. Ja. Og det er sådan, hvis den nu skal sidde udvendigt, indadgående dør, udvendigt, så kan man tage den af om vinteren. Hvis man vil ikke have for meget sne og slud, og så klikker man den bare af. Og det er derfor, man skruer den fast, så man kan klikke den af, ikke? Og så kan man bare tage den væk. Og det værste, der kan ske med den, det er jo, hvis det blæser helt vildt, så kan det måske godt blæse ud her. Ikke? Eller hvis man har en labrador, der kommer lidt på, eller nogle ja. Men så er det bare lige så stille og prøve at få dem ind i rillen igen. Og så plejer det at være okay. Eller vi har også set, at der er nogen, der løfter op i den, og så må man jo lige sætte den ind på plads igen. Ikke? Yeah. Hvis man ikke kan få det lige herover i den side, der er jo samtidig en karm, den eksisterende karm, at den buer for meget. Så sætter vi nogle lister på og dækker ind. Det kommer sådan lige, det skal man bare lige passe på med håndtaget i den originale dør, at der er plads til det. Så det kan være lidt svært. Det kan jeg ikke. Lad os sige, den der er sådan. Så kan du ikke få den tæt i midten. Så er du nødt til at sætte en list på for at dække ind. Vi sætter de elskinner, vi har på skydedørene, bundskinnerne der. Dem sætter vi her, så de dækker der. Det var plissé-døren.